Nej, I gør ej. Så, nu skal der kraftedeme ske noget. Vi skal have noget coke. Mere fremstamin for det, ikke coke. Jeg kan bedre lide has. Det smager bedre. Nå. Nu skal jeg da ikke springe pisse. Den der kommer sidst op på loftet er en bøs. Helt for mig en bøsse! Hvorfor lægger jeg? Ja, det gør jeg også. Jeg lægger ikke engang, jeg hakker bare sådan frem. Ja, det er der noget med en gang imellem. Jeg har ikke helt fundet ud af hvorfor. Det er åbenbart. Det er kun i starten åbenbart. Nu skyndte jeg mig herop. Og så skynder jeg ikke. Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg hørte ikke, hvad vi sagde. Det var den, der kom først op, der var en bøsse. Nej, bøsserøv. Når jeg vil... Der er også noget ude på toilettet i bunden. Ja, der er masser ude på toilettet. Ja, netop. Jeg har hentet alle de andre steder fra. Det er de steder, der er langt væk fra. Ej, der er også nede under kælderen. God med. Prøv lige at komme ned på toilettet. Hvorfor? I skal lige se det her. Okay, kommer. Prøv at se hans hoved. Prøv at se hans hoved. Hold på. Fuck det. Kan I ikke se det hen over vasken? Nej. Hans hals, det er sådan dobbelt længde. Det kan se, burde vi ikke klare missionen? Jo. Fuck missionen, det var meget sjovere. Det var helt vildt af, ja. Det er den til venstre, den til højre, så den i midten. Jeg har taget screenshot af det. Fedt. Hvem har proppet noget i? Ingen af os. Jeg tør ikke. Jeg fucker det op hver gang. Var der nogen, der hørte, hvad de sagde? Overhovedet ikke. Kost soda. De kunne godt skrive det i en tekst et sted. Okay, jeg prøver. Ja, caustic soda. Jeg kan ikke. Den eneste af det papir, jeg ikke har. Den der soda-ting. Den er nede på luften. Hvem Jeg har også caustic soda. Jeg har caustic soda. Ja, det skal... Jeg har puttet det i. Sådan der. Ris, hvad fanden laver du? Jeg stod på en bulldozer, men jeg fik mig selv op igen. Ja, hvorfor? Ja, det er fordi ham Chris der, han er lidt utålmodig. Han kan ikke lide at vente. Du skal jo ikke bruge den endnu. Så har jeg noget, der ligger i vejen til, at du kan komme ind. Hold kæft, der er mange på vej op her, man. Ej, det ligger sviner. Se, nu skal jeg ned og tænde lyset igen. Hvorfor nu det? Det er så meget hyggeligere, når man laver has og sådan noget, eller hvad folk det er. Med. Det er meget sjovt med lys til. Jo, der er et lys. Hold kæft, der er meget politi, man. Det er helt hjertet. Nu døde jeg igen. Nå. Nå. Og se, nu er lyset tændt igen, lige snart jeg når op. Slukket, mener jeg. Dødlys! Hydrogen. Det er den, du tror jeg. Pas på, der er en sniper, der er på vej til at skyde på os. Så der. Ej, var de irriterende, at det er sådan... Fjerner han? Jeg har nakket. Hvad så, Chris, kører det, eller hvad? Au. Han lå. Jamen, der er ret mange... Shit, der kan bare sgu også ovenpå. Gør sgu ondt. Jo, nok. Det skræmmer lidt. Er der nogen, der har lyst til at hjælpe? Med hvad? Med hjælp, hvor meget? Nå, jeg er oppe. Ja. Det gjorde jeg for lang tid siden. Det er fordi, han kan kalde på dig, ham Chris der. Nice. Yes.
Okay, så skal vi... Eller jeg skal ud efter noget. Jeg hopper lige ud efter nogle flere ting. Nej, nu kan jeg ikke. Rammer det her. Det var dig. Det var den ene, så mangler vi to mænd. Vi går efter 4. 4? Jeps, det gjorde vi sidst lige før. Og så var der bare ens computer, der valgte at stå af, ikke også, Chris? Ja, det er fandme træls, din computer ikke kan holde til det. Au. Ja, det var fandme ærgerligt. Ej, der er færd. Au. Lidt. Jeg tror bare, du skal holde dig væk dernede fra. Ja, de er ikke selv søde. Jeg tror, hvis du ryger ned en gang mere, så ryger du direkte i fængsel. Ja, gør det han tror også. jeg også. Men jeg har også Og blevet vi har ikke nogen gidsler. Nej. Ja, vi kan altid tage en politimand, men der er bare rimelig meget assault hele tiden. Ja, præcis. Jeg har taget et helt sæt mere. Jeps, men jeg har også MU og HCL. Ja. Men vi skal bare på en SS. Ja. Hvordan flyve? Nej, det var næsten. Ikke skyd ham! Ikke skyd ham! Det er min slave. Nej, Louis. Nej. Louis. Eller HD. Det var HD. Ja. Tak. Ja. Satan. Bare gå ind i ilden og dø. Ja, det... Ja, det er bare mig, der bruger penge på ekstra tingene hver gang. Ja, Hvad mener så få Chris til at gøre det, hvis det er. Ja, har du penge nok til det? Jeg har 15 millioner. Det er fint, så giver vi den bare gas på din konto. Der. No. Det var min skyld. Alvor. Hvad mener I, man kan bruge penge på ekstra ting? Nå, men de der assets, du kan jo få sådan nogle hjælpemidler. Ah. Men hvis vi skal have, hvis jeg skal lave gamet, så skal du lukke helt ned, jo. Ja, roligt. Ja, jeg har gjort. I'm sure we don't have long before the law shows either, which is in keeping with the spectacular run of bad luck we've been having. I swear I can smell that scale bait from here. We're at the meth lab. Go in and snag 3 sacks of the product before Nadia, hun the er FBI skæv. gets here. What Hector wants, Hvad? Hector gets. For now, anyway. Det er Louis. Det er Nadia skæv. Get into the house. Nej, hun lyder lidt sådan. Hector's cooks. Ja. I see someone outside the house. Det er hun ikke. Watch out. Tror jeg The ikke. guys haven't left yet. Waste them. Checked out place for competition. Oh, Chains, come with me. The cops radio is buzzing like crazy. Røg til, at jeg har fået sat min Husk tage kemikalierne langt væk. til 1. Det var bare fordi Louis han sagde, at du lød skæv. Mig? Vi er Nej. en masse beskriver. Jeg er ikke. Hector's cooks Au, det er værd. Au. Hvem er skæv? Okay, au. Lol. Taget dem ned i kælderen. Hvem fanden er det, der er skæv? obedience. So scout the place and see what you can find. You're looking for muriatic acid. Caustic Ingen ved soda, det, alle taler om det. chloride. Hvordan putter man det i? Remember to be Jamen det skal lyse, så kommer der sådan nogle orange streger rundt om ting. Okay. We will need at least 3 bags of meth. Hvordan putter man så de forskellige ingredienser i, sådan, så man ikke putter det forkert i? Here they come. Det er når han siger det, så SWAT vans all over the skal place han hoppe around i. you. Stay on your toes. Jamen ved I også, hvad for en I skal trykke på? Det står der jo, når du tager hen på den jo. What the fuck, der flyver? Hvordan fanden gør du det? What the hell? Hvordan fuck gør I det? Bunny hop bare. Turn the power off. The lights are down.
What the fuck? Det kunne høres, der var nogen, der skulle prøve det. Hvordan fuck kan du blive ved med at være deroppe? Nå. Ikke flyve. Drenge, når I er færdige med at lege, ikke, så er der nogen, der angriber os. Jeg er klar. Ej, jeg er så sikker med dig. I må ikke tage fejl, jeg siger lege bare. Popcorn, tag noget Pop. lige. Pop, det er et år. Vi tilbage nu. Lås din knap nu. Prøv. Skal jeg med ned og trykke på stikkontakten, eller hvad? Det behøver du ikke. Bare fordi Chris han føler, han er vild. Altså, vi kan også begynde noget andet. Der går overhovedet ikke lys op nu. No! Hydrogenklorid. Her, jeg er der. Det er lige før, når man starter, så skal man starte med, altså, hvor vi er sådan går ned og tager. I stedet for, at det kun Svagers, der har noget. Ja. Vi skal jo også leve livet spændende. Ja. Jamen, så er der en anden, der kommer til at gå ned og hente. Det gjorde vi også før. Det var bare ikke på den her sværhedsgrad, som en... Var det sværere, eller hvad? Nej, en mindre. Hvor meget får man i, så? Ja, mange penge. Hvor meget er det sådan cirka? Hvad mente du, Chris? Hvor meget mente du, vi fik for den her? Er det soda? Minimum 500.000, hvis vi laver 5 bags. Er det soda, eller? Moric acid. Det er den her. Jeg har ikke noget. Ja. Okay. Det er MU ting. Ja. Jeg synes lige, jeg stod og skød på et skjold, så gik jeg i dækning og ladet. Og så kigger jeg igen, og så er skjoldet væk. Lol. Det er da ikke noget, du skal brokke over, tror jeg. Jamen, det var fandme underligt. Hvad, Chris? Kan du komme ned og fylde op, uden at dø alt for meget? Hvad skal der være? Bare lidt af det hele. Plus 6 soda. Jeg kan prøve. Vi har nok en mere, men så skal der noget fyldes op igen. Men I skulle prøve at komme herned og se, hvor meget politi der er. Det er helt hjerteløs. Ja, jeg står lige og kigger. Prøv at sætte ligene på gulvet. Ja, det er helt vildt. Det håber sig op i bunker bare. Okay, hvorfor kan jeg ikke skyde? Tak. Ja, der stod lige inde i hjørnet nede, jeg bare ikke kunne skyde. Jeg forstod det ikke. Han prøver hack. Han prøver no-hack. Han er bare venner med Chris. Okay, hvad er det, der så sker? Er det den til højre, eller? Jamen, det ved jeg ikke. Hvad sagde han? Den sagde ikke noget? MU, stadigvæk. Louis har MU. MU? Jeg har også taget lidt af det hele nu. Ja. Jeg tænder sgu også lige lyset. Men der er ikke nogen lige nu, som næsten er noget at hente. Ej, jeg har... Der dufter godt her. Har du slået en? Jeg fik SS. Nice one. Yep. Det var hype på den ting. Så er den nødt til at højre det. Det er hype på den ting.
chloride. Says it is some solid form. Wait, should be that hydrogen, right? I siger bare til, hvis jeg skal klikke på et eller andet pis. Har I puttet det i, eller hvad? Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der har puttet noget i. Jeg har Nej, to. jeg har ikke proppet noget i. Jeg tør ikke klikke på noget som helst. Vent, så er vi tryg. Var det den Det til seems højre? okay. Jamen, det virkede. Ja, så må det være den i midten til sidst. Nej, men det er ikke sikkert. De spørger om det, hvad det er for noget, der skal til, jo. Hvorfor er det, jeg får sådan en masse farver? Hvorfor at der står en her lige op foran mig, og der var ingen af jer, der havde opdaget ham? Er det var til dig? Åh, tak for det. Det mistede jeg så også bare 3/4 liv på. Au, hvad sker der? Gå der væk, What the din navn, fuck? mand. Ja. Au! Hold da, du skyder på mig. Hvorfor Hvorfor- skyder du på dig? Hvorfor bliver de hissige nu? Jeg ved ikke. Der er fucking mange udenfor nu. Det er bare vildt, fordi den her Jeg bane stiller her, mig ikke? ned i baren. Når der ikke er nogen, altså når der er det der Åh, shit. police assault, det er over i den her bane, ikke? Så er der bare ingen, men lige så snart der er assault, så vælter det bare frem. Der kom Pico der. Og musik. Vent, der proppes noget i. Essex Soda. Hvem har det? Ja, det er jeg. Det har jeg kaos i solen også, hvis det er. Jeg tror også, jeg har det. Og skjold. Au! Hallo, hold op med at skyde på mig, mand. Okay. Der er... Med. Kom lige op og hjælp, tak. Jeg står og bliver skudt på. Sygt. De kommer ind af vinduerne. Der er der. Ja, det bliver også snakket. Dø! Okay. Det var derfor sygt. det er Det der. Jeg har... Der kommer en ind af det andet. Det tør ondt. Jeg kan næsten ikke se noget. Jeg er blind. Hvor fanden Jeg har kommer den toget. sniper fra? Jeg aner det ikke. Jeg har også prøvet at skyde efter idioten. Der er en syg. Ja. Au! Ej, jeg har fået sniperne nu. Hallo, hold op med at stå. Okay. Ej, tid kommer. Det er fandme godt, der ikke er friendly fire på, mand. Ja, er du sindssyg, mand. Det har jeg også siddet og overvejet et par gange. Ej, der er en anden, der står bort. Ah, for fanden. Au! Jeg kan ikke se noget. Au, nede. For fanden. Jeg kan ikke se en skid. Der er heller Du ikke... skal sgu ikke skyde kokken. Det ryger. Der er en, der tager hovedet. Jeg er bagnet. Nå, kom der. De er MC, hvad sker der, mand? Cops climbing the outside. Into the windows. Be careful. They have snipers incoming. Ja, der er snipers igen. I'm not 100%, but I think it is hydrogen chloride now. Yeah, should be. Caustic soda. Er der nogen, der har... Men er du sikker på, at det er kaustisk soda? Chloride Den er midten. mix. Nej. Det sker. Kaustisk soda, det er hydrogen, vi skal have. Denim, ja, de siger chloride. Prøv at vente en gang, til han siger det næste. Cooks. I'm going with hydrogen. Hydrogen, så er det den sidste. Der er noget tøj her, eller hvad? Ja, Cooks. I'm going with caustic soda. Au, underhold. Crazy. og det er helt galt, det her. Fuck, jeg har jo ikke selv på den der fucking røg. Hvor er det hjernedødt, det her, mand. Okay, skjold. Prøv lige at overveje det her på overkill. Ja, for helvede, mand. Den giver så også 1,5 million. Nej, den giver mere. Ja, det der står, hvad den giver. Men så er der også noget loot Ja, nemlig. og ekstra ting, så den giver meget mere. Den giver over 2 millioner. Det er lidt skål, man ikke kan tanke mod vinduet. Ja, det er også. Muric Assets. Chris, du skal op og sætte i den, der er helt til venstre. Helt til venstre. Urea. Muriatic acid. Done. Add more.
Super. Jeg har en bag, hvis der er. Altså på mig. Tak, din nar, mand. Og så det er smidt op af... Shit. Ej, hvor er jeg glad for shotgun på den her mission her. Det er helt sikkert. Så, jeg løber lige ud med den næste baggen her. Get the cooking going. We can't stay here at all, in fact. They're coming from the lumber mill. Watch out. Har vi lavet 2 så far, eller hvad? Caustic soda. Ja. Ja. Yep, that's it. Go for it. Nice. Kausisk soda. That's two. Den har I begge to, eller vi 3 har den. Ja, vi mangler den der... Så har vi en anden stoffer. 100% it's caustic soda needed here. Sådan der, jeg har en helt. Så kan vi lave... Nej, vi kan stadig kun lave 2. Eller en. En anden. It needs hydrogen chloride, for sure. Soda, yeah. Okay, jeg kommer op, for de begynder at komme lidt nu. Hvilken er det? Er det soda eller hvad? Kausisk soda, ja. Okay. Jeg har fået den der MU nu. Savlig soda. Drop some in. Super. Jeg har kausisk soda også. Okay, så kan vi lave 2. Ja, det passer faktisk. Ja, vi kan lave 2 nu. Okay. Hvad fanden laver du herude? Står du og chiller? Jeg har bag nummer 3 på mig. Ja. Jeg tager lige en minion mere. Ja, god idé. Bulldozer herude. Okay. Pas på, sniper. Pas på, bulldozer herinde. Og han skyder efter mig. Nede. Han er nede. Jeg brugte også et helt magasin på det. Au. Ja, men jeg bruger 6 shotgun skud i hovedet på ham, altså. Det er smid din sidste armor ting. Ja, det gør jeg nu. Så nu har vi fået en kammerat. Ja, fedt. Husk, han skal bare ikke nakkes. Kan han ikke nakkes, eller hvad? Nå jo, men har du ikke taget en til fange? Jo, det var det, han mente. Nå. Ham der, den grønne, der står på trappen, der lyser lysegrønt. Ham skal ikke nakkes. Okay. Han er god nok på bunden. Step. We got muriatic, right? MU. Det er den helt til venstre. Okay. Okay. Muriatic acid. Add more. Sådan der. Jeg kommer ind Eller på en kill. vinduerne nu. Au, hvad fanden? Okay, hvad fanden skal du ham der med stjålet? Der stod bare i vinduet, hvad sker der? Jørgen, Nede. Er der ingen med shield? Nej. Der er ingen med stjålet her. Jamen, han hopper ud af Hold vinduet ud. igen. What the fuck? har du til griner noget? Det er meget. 100% it's caustic soda needed here. Drop some in. Soda. Jeg har puttet i. On this webpage, what did you just add? Alright, okay. Gå lige derude på terrassen. Ja, der er nogen ude på terrassen. Hallo! Jo, de kommer ind ad vinduet. Au, det gør også. Vindue. Shit. Go power. Hvis jeg var politimand og havde set alle mine andre kollegaer smutte ind i huset, sådan kun omkring 100, Og bare- og alle som var blevet plukket, så har jeg ikke gået derind. Nej, så er jeg også bare fucket af. Skjold. Ja. Nede. Han fløj os bare helvedes til. Au, ej, hvor fanden blev du fra? Bag dig. Ham der. Lol, så fløj han. Ja, det var det, jeg skød ham i hovedet med shotgun. Det kunne han ikke lide. Det kan jeg bedre forstå.
HU, eller HCL hedder det. Det er den helt til højre. Banden Okay. til højre. Ja. Sådan der. Fint. Lige bag dig. Han tonser rundt under. Det er fordi, der er den Fin Chris. der. Den er med lige der også render. Det er ikke rigtig sådan, han laver en skid, ham der. Han er god en nok. gang imellem. Og så tager han nogle skud. Jeg tror, mine skud. Dø dog, mand! Jeg er nede. Ja. Protect my ass. Der står et shield sådan ude på taget. Det ser fucking grinerne ud. Vent med at putte noget i 2 sekunder. Jeg er udenfor. Vi skal bruge den der helt til højre igen. Chris. Den har du helt til højre, helt til højre. Den hvide spand, eller hvad? Ja. Så Chris, vi løber lige ned med backs, eller har du været nede med din? Jeg har været nede med den. Fint, så løber jeg lige ud efter, eller lige ud med den ene her. Jeg kommer ned og beskytter dig. Det behøver sgu ikke. Det går helt stille og roligt det her. Han har så meget spæk, så det er helt latterligt. Nej, men det kan faktisk ikke gå nemmere. Jeg kunne have gået hele vejen uden at blive skudt på. Så kommer jeg da heller ikke at hjælpe dig næste gang du kalder. Jeg kunne næsten fornemme den kom den der. En gang blev jeg skudt på. Det var så også det. Jamen det kan de stolt tage. Ja, nemlig. Okay, venter vi til den her politimand, han har sat sig ned i Så kommer skuret. Stjørn igen. kausisk soda, den blå spanden. Den med den. Har jeg den? Ja, du har. Den er her, den blå spand. Se, der Blå står spand. kausisk soda bare. Se, der står kausisk soda. Yes, sir. Nej. Hvad sker der? Jeg klikkede sgu på kausisk soda. Ja, netop, men det var også kausisk soda, det stod der også. Nå, så skal vi bare ud, jo. Jeg er nede. Yep, så vi skal bare ud. Hvor mange bags fik vi? 3 eller hvad? Ja, det har vi. Eller har vi 4, det kan jeg sgu ikke huske. Jeg tror faktisk, vi har 4. Jeg er ude, jeg er nede. Ja. Ja, vi har kræfter med 4. Ja, tænker kraften med nok. Okay. Yep. Se, han tager sgu en masse skud ham, politimanden der. Ja, han gør faktisk så. Også dem, jeg skød på ham. Også dem, jeg skød på ham. Fucking forvirrende en gang. Fuck, hvor nice, man. Ja, Får det man er god egentlig- stil, drenge. Får man egentlig flere penge, jo, hvis man alle sammen kommer igennem, eller? Ja, for fanden. Det Se, giver vi rigtig fik mange næsten penge. 200.000. 40 kilo bare for første del. Nu skal den ikke crash. Det var her, Nej, den crashede sidst. Ja, nemlig. Det var pisse irriterende, skulle have gjort. Du skulle gøre det også. Hvad med assets i den her? Der er ikke nogen at købe, nej. Nemlig. Nej, men er det så ikke bare ready go? Jo. Det tror jeg. Damn! They must have tailed us from the sea. They're on us like flies on shit over here. Jesus, they're fucking Det ramming irriterer mig us. sådan set, man hører alt muligt, men man får ikke at se noget. Nej. Det er jo også billigere, når man skal lave spillet, så skal man ikke lave alle de film. Der er lige en til hver. Yes, sir. Det Louis? mangler. Godt. Hvor kræfte med lige, du var væk. I den her, der er der en der kan man låse sig op, så går det meget hurtigere. Så kom, den er vej. Jeg mener. Herhen. Jeg mener. Så. Hvad? Hold. Har der altid været den på? Hvor er den anden der?
Jamen, den skal man låse op. Den er, når man kommer videre. Jamen, jeg har hurtig picklock. Har du hurtigt piklås? Ja. Ja. Au. Hvor fanden er det, jeg bliver skudt fra? Jeg er ramt! Jeg har brug for medic. Ja, det skal egentlig også gå rimelig stærkt. Den her delen her har jeg sgu aldrig spillet. Det er sjovt. Jeg er altid kommet ind lige efter eller et eller andet. Det var nederen, at man sniper. kunne springe ud gennem vinduet. Ja. Det har også været super blæret. Skød du mig lige i baghovedet der? Overhovedet ikke. Jeg skal ud igennem vinduet. Ramte så bare ikke rigtig noget, men det er så Kom vel. til bilen! Ah! Løb! Ah! Husk at kaste bagsene ind i vognen. I skal ikke have dem på Ja. jer. Nej. Er vi der alle sammen? Ja. Ja. Nice. Jeg har ikke nogen. Jeg God kommer! stil. God stil, det var rimelig nemt. Ja. Og værst er det helt der, og det er gratis XP. Ja, nemlig fuldstændig. På den her er det i hvert fald. Det er så ikke så meget. Men det Nej, har også ret. det er stadig. Stadig ikke nogen assists. Okay, ved den Altså, her, den det her hvor sidste- vi skal bytte den der coke til de der oplysninger der. Ja, nemlig. Så det er bare op, tag koken der er i bilen, så er det op og læg det op på ladet af bilen, op på styrenererne der. Slet ikke racistisk. Hallo, tag jeg nu lige sammen, jeg siger sgu da bare, hvad der foregår. Men Det er men der. lad være med at sigte på perkerne med jeres våben. Chris, jeg kunne principisk være sort. Ja. Men drenge, I må ikke sigte på perkerne med jeres våben. Så Nu er det dig, der er racist, okay? Nu er det dig, der er en racist. det er da slet ikke racistisk. Pis, det hørte Så du ved du bare. hvad, dengang da jeg var en lille pige, der sagde vi altid, racisterne er nogle mere. Ja. Hvad sker der? Nå, hallo, tryk nu enter for at komme videre fra det der pis. Vi skal bare hen og lægge det der coke, og så videre. Hvorfor kigger jeg op i luften? Husk, lad være med at sigte på dem, så bliver de sure. Ja. Det er imod ramadan eller sådan noget. Jeg tror faktisk lidt, du er Vi racist. mangler en back. Louis, kan du Louis. tage? Det er mig. Nå. Okay, jeg sigter ikke på, hvor fanden er det vinen er. Så er der en at spille der, spil. Og når vi har givet dem koken, så stjæler vi den tilbage igen. Ja, bagefter vi har hentet de der tingene der, ja. Kom Bare kast den op op i i bilen. bilen! Det er det, jeg siger, Op i- det skal være Slip nu med den højre hånd for helvede, din tager. Ej, Det er jo nok, de at den ikke gider at være deroppe. store... Jeg skal jo også sidde og trykke på knappen og alt muligt samtidig. Jo. Nej, hvad laver I? Stjæl koken! Jeg går op og får oplysningerne. Kom, I skal ned nu her. Vi skal ned og stjæle koken nu. Det er vigtigt. Nå, okay. Hvad sker der? Hvem skød? Hey, der er det ikke. Det ved jeg Jeg ikke. har bare ingen liv, mand. Vi skal Hvem var op. det? Det var ikke mig. Ja, jeg er også nede. Jeg er også nede. Vi har en sniper. Au. Nå, så man har brug for hjælp nu, hva'? Vi skal op og hente den coke nu. Sniperen er vigtigt. nede. Ja, Du ved, hvor det er, Thomas. ja det gør jeg, men Hvorfor er han ikke op? Ja, jeg har ham. Okay. der er stadigvæk en, der står deroppe. Men coken ligger bare oppe på ladet af bilen, hvor vi lige har lagt det. Okay. Jeg tager den der. Au. Jeg har en coke. Vi skal bare hele pisse med os. Så er vi sgu tilbage i Vollsmose. Fuldstændig. Er det bare inde i bilen, eller hvad? Ja, bare ind i bilen med det hele. Altså bare smid det ind i bilen, ikke? Jo, men der er lige en, der lander ved siden af. Ja. Hvad med dig, Chris? Henter du Intel, eller hvad gør du? Jeg prøver. Ja. Jeg kommer. Nej, De har brændt de har det. brændt det, så det er bare ned og ind i bilen. Ind i bilen! Jeg kan sgu ikke stole på sådan nogle perker. Undskyld, jeg siger det, men det er altså nogen, der har fået lidt mere farve.
Puha, det var starter var sidst. Nu kommer du her, så skal du have korporlig afstraffelse med skud i hovedet af shotgun. Det værste er, at du bor i Odense. Ja. Det gør du nemlig. Jeg gør ikke. Jeg bor sgu da ikke i Odense. Hvor bor du så henne? Jeg bor sgu ikke i Odense. Forborg. Han bor der, hvor nøglen passer. Du bor i Forborg, det var sådan det var. Det gør jeg. Jeg bor sgu ikke i Odense, langt fra. Nå, det var sgu da ham den anden. Jamen, det er Birgit Nonne, eller hvad fanden han hed. Ja, det var lidt mærkeligt. No. Og det er nu, hvor vi skal ind i den der bus der. Ja, det tror jeg også. Hvordan gør man det? Det kan jeg ikke. Jeg tror slet ikke, du skal gå ind i den bus der. Nej, jeg tror også bare, du skal stå og skyde. Okay. Ind i Er det ikke bussen. spørgsmål? Det er fordi, at når I tager pengene, så under pengene ligger der en C4, og den skal diffuses. Ellers så springer bussen i luften. Er det så ikke bare et spørgsmål om, at jeg stiller mig lidt strategisk, så du kan kaste pengene hen til mig? Nå, Og det er sgu da ikke engang den her endnu. Og det er den her, det er rigtigt. Det er der, hvor man skal stå og... Tag en bag hver. Ja. Jeg har... Og så kravler vi op på taget. Ja, så kravler vi op på taget. Fuck. Hvor fanden er det til? Følg mig. Det er over til venstre der. Hvem er mig? Det er Chris. Det er mig. Okay, det er grønt. Down on the ground. Hands up, head down. For a second that I can't see you. Huxley, follow me. Whoa, tag along. Ellers kunne man være smartere at bare have miner her, eller sådan noget i den stil, sådan en sendbegun. Der bare står og skyder nede. Jeg synes, der har været voldfedt. Hvis der er sådan en pornofilm, hvor vi kan regne imellem. Holy fuck, der er mange. Men hvis vi stiller os helt op, helt op til muren, kan vi så ikke bare stå herinde? De kommer ned fra trappen af. Gør det det? Men Altså, jeg stiller mig bare ned i trappen som dørmand og nakker dem, når de kommer. Det er fint. Vi sætter armor. Over here. Så har vi, hvis det endelig går galt. Ja. Nej, men man kan jo egentlig bare stille sig lige her. Jamen helt op. Jamen eller helt op ad væggen for den sags skyld. Det burde jo skulle også godt kunne lykkes. Nej, hernede hvor Ja, vi det er står rigtigt lige. nok. Ja, det gør vi sgu Ja. egentlig bare. Ja, de kan jo ikke komme op derfra, så det er egentlig bare nede på trappen af. Ja, Så altså, bare sådan en skib. du siger nu, at de ikke kan komme op derfra, men bare vent. Det kan altså lige pludselig nogle mærkelige ting, de her politibetjente i det her spil her. Okay, så lige pludselig får de vinger. Sejt. Men har du ikke lagt mærke til det? Lige pludselig så er de bare lige i hovedet på en. Nå ja, det har jeg egentlig godt nok med. Eps, det er det jeg mener. Så lige pludselig har de også nogle mærkelige våben. Det kan være, at de så også får hunde. Det håber jeg ikke. Det kunne være så nice, hvis der også var melee-våben, ligesom i Left 4 Dead. Lige nakke dem med et sværd. Som rejsvær eller en øst, eller base for banen. Jeg bare op ned med et alubat og tæv. Eller en guitar, eller en stegepande. Eller en motorsav. Nej, der er den der til at skære ting op i det her. Der ligger et par lige dernede. Et par stykker her. De kravler jeg bare har- oven på deres kollegaer, som er døde. Jeg har lige vasket det her helt i, altså... Det var skidt at komme med rengøringskonen der dagen efter, ja. Hun kommer til at fylde skraldespanden et par gange. Ja. Det er først, da jeg ved, at man er langt længere væk. Du, er du ved at hånden er færdig, eller hvad? Nej, jeg kører stadig. Okay, jamen, jeg tænker bare, at det er sådan, nu har du lidt tid til det, kan man sige.
men vi klarer det jo fint, jo. Altså. Hold kæft, hvor er han lang tid over det, mand. Det tager ham hele 4 minutter at komme, mand. Hvem Perverst. du eller helikopteren? Au! Au! Okay. Jamen, det er nu. Ja. Nej! Hvad fanden laver I med den der? Ja, det dør jeg selvfølgelig af, det her for vildt. Eller hvad? Nej, jeg overlever det kraftedeme, mand. Hvad sker der for det? Nå, men skal det ikke... Du skal kaste den ind i helikopteren. Hvad sker der for, jeg ikke ramte, mand? Tak. Har vi alle sammen gjort det? Alle inden, eller hvad? Ja. Au! Hvad skal jeg popcorn? Bare kom. Popcorn. Hallo. Du skal herop, du. Sådan, mand. Det strammer lidt. Jeg er næsten gået i level af det her. Ja, det er ikke meget galt. Turns out the FBI are... Jeg har købt en pilot. Ja, det kan jeg se. Okay, nu kommer vi til den bus der, og I skal ikke tage nogen penge. Mm. Det laver vi Chris og chokoladefabrikken om. Skal jeg gøre det? Ja. Hvem skal så beskytte jer? Ja. Fuldstændig lige meget. Det er lige meget, vi køber bare en ny en. Køber en ny Chris. Ja. Tror du, han er på tilbud denne uge? Pas. 20 kroner i netto. Ellers skal vi finde ham på DBA. Ja. Lettere brugt måske, kan være, at vi får med lidt rabat. Ja, eller nogle ekstra ting. Ja, det kan godt være. Lidt mods og sådan lidt. Ja. Nummer 6 artikler. Hård plaster PVC. Er der et brugtmarked? Vi har ikke nogen doctor bags, mand. Er det rigtigt? Hvorfor ikke? Fordi du har taget Sentrigon, ja. Det skulle du lidt have sagt, Chris. Det var en overraskelse. Og dem har du 2 af. Kan man komme til at dække det på den? Dårligt. Husk nu, det der med nede under der er så C4, Louis. Hvad gør man så? Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg kan ingenting se. Vi har 3. Har vi 3? Ja. Jeg tog den, der blev smidt. Jamen jeg prøver altså lige, ligger der flere derinde nu? Kan man få flere? Nej. Det tror jeg ikke. Så dør du vel på vejen. Tror jeg. Hold kæft, hvor går det langsomt det her. Hey, der ligger en. Ja, jeg har også taget bundet 2. Kan man binde 2? Du kan binde en masse folk, jo. Altså, hvis du åbner kufferten og den, så ligger der ikke noget i. Nå, Brændt okay. penge. Jeg kommer tilbage og henter den der smidt ud for mig. Jeg kunne ikke komme ud af bussen. Hvis der er en, der lige kunne gå ind og klikke på mig ude for bussen af. Igennem bussen. Ret hurtigt. Nej, desværre. Temmelig mange. Bare stå uden foran bussen og gøre det. Fuck. I skal ikke gå ind. Jamen det kommer vi heller ikke. Bestemt ikke. Har du set, hvor mange der er? 1, 2 mange. Ja. Ja, jeg er også nede igen nu allerede. Men bare på at løbe væk derfra. Hvis I bare dør, så kan vi tage den om igen. Bare dø. Bare dø. Det var med at redde ham. Ja. Hey, what's up? Thanks. Jeg banker de syge. Men jeg kunne sgu heller ikke klikke på den der C4 der.
Altså, hvorfor redder I mig ikke? Nej, det kunne jeg heller ikke. Okay, hvem tager så medic, eller skal vi overhovedet bruge en medic? Vi kan godt prøve det, men det er et spørgsmål, om det er nødvendigt. Jeg tager en medic, hvis der er. Ja, bare tag en enkelt en, så har vi en medic og To ammo bags. Ja, man bruger ikke så mange bags på den her bane her. Ellers skal jeg også tage, hvad det hedder, sandbegun. Det tror jeg, det er fuldstændig ligegyldigt her. Ja, på det Kommer fra for mange sider af. Ja. Det er bare at starte. Du er ikke, Carter. Ja, så det er også utroligt, altså man kan ikke... Ja, det er utroligt, jeg kan ikke prøve at sidde og køre med musen og køre med pikken, altså. Det kan vi godt fornemme. Ja, Louis, nu må du godt bevæge dig, okay? Så slip lige. If you have the codes. Hvad? Han sagde, if you have the codes, you will be able to... altså, så kan du vende ud af diffusen, hvis du har koderne. Sagde han. Hvad? Så prøv lige at vente. Vi skal. Hvor får vi koderne fra? Der kommer rimelig mange, Vent med at åbne. Hvor får vi koderne fra, ved I det? Aner ikke. Aner ikke. Der er sådan pænt mange. Hvad, skal vi bare prøve det, eller hvad, Chris? Der er en bulldozer. Bulldozeren er død. Prøv lige at åbne alle kufferterne og se, om der er noget i. Om der er nogen af dem, hvor der ligger en kode i. Det er der ikke, vel? Ej, hvor er det underligt. Er det så en eller anden, der har det, eller? Det irriterer mig sådan set, at man ikke har granater. Au. Jeg ligger inde i bussen. Drenge, hvis vi lige prøver at dø igen, så kan vi lige gå på nettet og kigge. Ja, er det ikke den bedste idé? Du har fået længe. Det gjorde han. Der faldt 3 på stribe. Jeg ligger inde i bussen og brænder. Sammen med pengene. Kan man få varme for hende? dem her? Skål. Hvem går ind på nettet og kigger? Det gør jeg, ja. Jeg ved ikke engang, hvad ham der piloten han gør. Det kan være. Altså, jeg kunne forestille mig, at han flyver et eller andet, men lige hvad? Ja, vi får sådan en airstrike ind, og... Det kunne være dejligt. Ja, sådan lige der, når man kalder på ham. Hvis vi ved, hvordan man gør. Hvad står der så her? Lol, det er jo ikke det for helvede. Fat det nu, det er toeren. Payday 2. Så skriver vi så rats. Skriver vi så... Du kan bare skrive busstop, står der. Poststop. Ja.
Jeg kan fandme ikke finde det. Det er sgu da mærkeligt, mand. Bare søg på Google Bus Stop Payday C4. Det er lidt creepy at ham fyren i baggrunden, han stiger sådan. Ej, han har bare lyst til at kramme dig. Jamen han stiger sådan lidt ned sådan, til venstre og ned. Nå, det er bare for at se, om du har noget dernede. Hvis du altså har noget. Ja, han kigger jo på min pik. Ja, ja. Det kan også være, den er... Det er altså nemmere sagt end lige gjort at finde det. Min pik, eller hvad? Hans pik, eller? Nej, dog ikke at finde det der C4-code. Kan du ikke bare kigge på YouTube? PD2... Jamen... C4... Boss... Der kommer alt muligt. 4 bags og så bare helvedes til. Altså vi kan jo prøve og så tage en bag, smide den ud af bussen, og så tage en ny en, så får vi da... Det lykkes for mig sidst. Ja, vi får bare eksplosionen, men så kan vi bare leve hinanden op igen. Mm. Ja, præcis. Skal vi prøve det? Ja, lad os gøre det. Det er nok det eneste, der er at gøre. Ja. Så må jeg komme ind i spillet igen. Som der ikke tager mere end 3 sekunder. Hvis jeg er heldig, så er det 4 sekunder. Nej, jeg skulle ind i spillet. Louis? Ja. Nasty har set Alsik lige færdig. Nå, nej, hvor sygt. Sidder han bare sur. Ja, 59 afsnit har hun set. Jeg kan bare høre han. Det er svin, mand. Jeg prøver lige at tænde min strøm. Bag dig, HD. Hvad nu? Nå, der var... Nej, ikke mere. Ej, hvad tænder man kan ikke gøre den faktisk, som der er i... Black Ops, når man skal lade sådan noget. Au. Nej, hvor er jeg ked af det, altså. Helvede, mand. Og vi kan jo bare åbne alle taskerne igen, som sidst, ikke? Ja, ligesom mig og dig, det gjorde jeg. Bare lad være med at tage pengene, ja. Skal jeg også komme ind og... Fuck, der virker mange penge. Fuck, Ja, og så sørg for, at vi ikke tager hinandens bags. Nu kommer de alle sammen, Okay, så en bag. 3, 2, 1, nu! Og så kaster vi på bussen. Fuck. Så er det i gang med at redde os op. Ja, det tør du nok sige. Red mig op først. Fordi jeg kan gøre det hurtigere.
What the fuck? Jeg er på vej, jeg er på vej. What the fuck? Det fik vi sgu da mange bags ud af det her. Der står bare en nar og skyder på mig, mand. Jeg er nede. Hjælp Chris op, det er vigtigt. Vi skal bare væk derfra nu, tror jeg. Væk bare det. Ja. For at være lort, at vi ikke havde koden, så synes jeg, det er gået meget godt. Der kommer p-koder heroppe, hvor helikopteren er. Ja. Det er ikke den helikopter, det skal hen til. Hvor fanden er det så hen? Den kommer her midt på vejen. Hold nu kæft, mand. Nå, men jeg ligger heroppe. Det skal være helt let. Skynd jer at droppe en ammo bag, jeg har virkelig brug for ammo. Ja. Ja. Jeg har droppet. Jeg er ikke custody. Kan I frigive en af gislerne, der ligger deroppe? Eller ligger de der ikke mere? Sker der? Jeg røg i custody lige pludselig. Ja, det er fordi du var nede 3 gange. Nå, okay. Nå, så kan vi prøve igen. Ja. Skal være meget hurtigere ude. Ja. Gør vi alle sammen klar ind i bussen til at... Vi åbner bare ligesom vi gjorde før. Ja, alle sammen ind i bussen igen. Så er der en, der kun tager en bag og går ud. Det er dig, Chris. Du hviler så meget hurtigere. Ja. Jo, jeg kan godt gå ud. Ja, bare tage en bag og så gå ud. Og så først, hvad sker der nu? Hvad mener du? Så røg der ud af spillet, mand. Helt ud? Ja, det gjorde du sgu da godt. Helt ud. Sådan. Nej, fuck. Så Nej, der er der er joinet. Jeg prøver at gøre det lige snart der. Nej, det er dig, der skal kigge ham, Chris. Han er væk nu. Yep. Hvad var det, der skulle? Det er også pisse godt. Ja, vi følger bare planen som før. Er I klar? Okay, Chris, du tager og går ud, ikke? Ja. Nej, Chris han tager en bag, når vi er siger til, og så går han ud. Ja, nemlig. Tæl ned. 3, 2, 1. Seriøst? Hvordan fuck kan jeg blive skudt? Så er jeg ned igen. Ja, det gjorde jeg også. Sygt nok, også mig. Jeg nåede lige at komme ud efter anden bag. Ja, men skal vi så ikke bare dø? Nu fik vi kun så lidt. Jo, men spørgsmålet er, om vi får meget mere.
klarer det rimelig godt, de der 2 svenske. Så det er for, at vi skal have en maskingevær. Sådan der, hun er... Vi får ikke rigtig... Bare lad bagsene ligge her. Ja. Hvorfor der? Fordi at han kommer midt på vejen ham med helikopteren. Ah. Problemet er, at vi kan bare ikke få sentry guns, fordi at... Er der ikke noget med, at du skal have cheat til det? Jo, jeg har også en. Er du også cheatet, da? Ja. Jeg har købt mig lidt. Jeg har bare taget op, så jeg både kan have en medic og en armor. Sammen til nødstilfælde. Jeg har kun taget en op i det. Armor bags. Ja, armor bag og medic bag. Jeg skal bruge en armor bag nu. Jeg ligger en heroppe. Nej, det er jo en doctor bag, jeg har for det flot. Jeg har armor. Doggy bag. Doggy bag. Donkey bag. Simon. Donkey bag er Simon Du kan godt bruge et æsel lige nu. Au. Jeg bunny hopper bare. Sygt nok. Sniperskud. Hvor tidligt hører det. Det håber jeg, man kan få senere. De kommer bagfra nu. I kommer over det hele fra. Ræs, hvad laver du? Det var lige præcis dig, der ikke skulle ned. Var det ikke sådan, det var? Nede på, jeg ryger. Ja. Ej, hvor er det heldigt. Fik du lige Chris op inden? Ja. Hvor er det lækkert. HD, kan du komme og hjælpe mig? Okay. Kan jeg bruge dig som dækning? Det er de der fucking shields der. Ja, så røg du ned, det er klart. Ja, men jeg er noget at redde en. Er det noget at redde mig, ja? Så kan jeg blive langt sammen. Du kan jo hvis vi vidste, hvor ham der helikopteren ting kommer, så kan vi lægge pakkerne der. Det værste var, at jeg glemte at købe den der assist den her gang. Nå, hej. Jeg har lavet min der armor. Shit. Nå, vi skal lige have bagsene på os nu. Ja. Har vi 4 eller hvad? Ja, det har vi. Vi har en hver. Han er derovre til venstre. Ja, nemlig. Hvor er det? Husk, I skal ramme den her gang. Ellers ryger det i vandet. No! No! Jeg kan ikke kaste mig. Sæt over det. Ja, hvor er det er så fucked up, det der. Ja, man skal ramme. På en måde, så det er fedt. Det er jo også realistisk. Ja, nemlig. Fuck det. Wow. Prøv at se, hvor meget I får nu. Prøv at tænke på, hvis 5 vi har fået alle bagsene. 4,5 har vi fået. Holy moly. Holy. Hvad er det? Højre.
Nej, hvad sker der? Wow. Jeg elsker at få ekstra ting til våbenmesteren, fordi de her penge der. Det er godt nok skidt pik, det jeg fik. Ja, prøv at dyrke mit, mand. Ja, det er også lige så lort. Nå, det bliver altså spillet for i dag, dreng, for jeg magter sgu ikke mere lige nu. Nej, det gør jeg heller ikke. Nej. Men I ved godt, jeg har optaget det. Nå, det har du.